Nå, det var fedt at lovsynge Gud sammen med jer. Jeg har haft en fantastisk spændende dag. Jeg har været siddet i møde sådan 6-8 timer i Aalborg Lufthavn og diskuteret næste års tema på Sommercamp 2014. Og netop det tema kommer til at handle om den sætning i Faderår, som vi også har hørt Lars nævne her i aften. For Jesus han siger, når I beder, så skal I bede således. Vor far, du som er i himlen, helligt blive dit navn. Så siger han, komme dit rige. Og den ene sætning, komme dit rige, det kommer hele Sommercamp til at handle om næste år. Så det kan I glæde jer til, det bliver rigtig spændende. Men når vi taler om Guds rige, så er Guds rige en helt anden størrelse. I den størrelse, som hedder dronning Margrethes rige. Der er fundamentale forskelle i det, som er vigtigt i Guds rige, og så det, der er vigtigt i det rige, som tilhører dronning Margrethe, eller Barack Obama, eller hvem der nu måtte have magten her i verden. Guds riges tankegang er ikke noget, der falder os naturligt. Det er ikke noget, som ligger sådan, jamen det er bare noget, sådan er jeg bare lige. Fordi grundlæggende så vokser vi op i en tankegang, som er fuldstændig anderledes end Guds riges tankegang. Men der står i Bibelen om, at der hvor Helligånden tager bolig i vores liv, der begynder vores liv at forandres. Og ved frelsen, så sker der tre ting. For det første, så bliver vi retfærdiggjort. Det vil sige, at vi bliver helliggjort. Ikke på grund af os selv, men på grund af det, som Jesus har gjort. Dernæst, så sker der det, at vores liv det bliver fyldt med fred. Og lige pludselig så kan vi slappe af. For al den dårlige samvittighed, som har tynget os. Og når vi bliver retfærdiggjort, ikke fordi grund af noget, vi har gjort, og for tilgivelse, så er det, oplever freden kommer over os. Og når der kommer fred i vores liv, så begynder glæden at blomstre. Det er derfor, jeg siger, at vi er meget glade her for mig her efterskole. For jeg ser så mange mennesker, som har fået lov at invitere Jesus indenfor. Og der var en, der sagde til mig sidste år på efterskolen, Jens, det er så overfladisk, når alle folk er glade. Nej, ved det ej. Det er en af åndens frugter. Det vokser frem, hvor der er sundhed. Der er der glade mennesker. Det er der, hvor Helligånden er i vores liv, så vil vi automatisk opleve, at vi bliver mere glade. Nu har vi så stået og tilbedt Gud sammen her. Og rigtig, rigtig mange gange, så kan vores liv blive sådan, at vi lader Jesus være en eller anden parentes i vores liv. Hvor han, som Lars også sagde i sin indledning, ikke får lov at være hele pakken. Ikke får lov at være hele riget, men får lov at være en hobby. Får lov at være noget, som vi ser hen til i nogle brøkdele af vores ugeprogram. Men Gud, han ønsker, at hele vores liv er en tilbedelse. Guds kald er, at vi kan få et helt liv i tilbedelse. Og tilbedelse er altså ikke en del af dit liv. Den er dit liv. Og det vil sige, hvad enten du cykler, eller du laver lektier, du tjener penge, eller står til God and Me, så kan Jesus være en del af dit liv i det. Og det kan være lige så fantastisk at tjene Jesus igennem fodboldspil, som det kan være igennem guitar i lovsangen, som det kan være igennem at sidde og være dygtig til at lave matematik. Hvis jeg stiller mig op for eksempel her og giver den fuldstændig gas med en guitar, så kan jeg stå og fokusere på, at jeg vil ære Gud med alt, hvad jeg har og alt, hvad jeg er. Men jeg kan også stå og spille for, at hende der nede den lækre Camilla Kirk, der sidder nede på bærest række, hun skal se, hvor dejlig jeg er. Så kan jeg også godt gøre. Og så er det der er hele mit fokus. Og så i stedet for, at jeg sidder og tænker, jamen nu skal jeg Gud give dig ære, så sidder jeg og tænker på, hvordan kan jeg egentlig selv få den? Og vi gør det selv ubevidst, fordi vi lever i den her rige Guds, den anti-Guds rige kultur, som præger vores samfund. I Isaias' bog, der står der sådan her, dette folk kommer til mig med deres mund, og ærer mig med deres læber. Det gjorde jøderne rigtig meget. Men deres hjerter er langt fra mig. Deres tilbedelse af mig er kun menneskeskabte regler. For jøderne var det sådan en masse ting, som man skulle gøre. Man skulle spise det noget bestemt. Man skulle gøre noget bestemt på sabbaten. Det var en hel masse regler, ligesom vi har regler. Men det var ikke liv. Og det var som om, at for jøderne, så var der bare en masse tomme ord, en masse ritualer. Men det var ligesom ikke noget, der har fanget deres liv. Sådan kan vi faktisk også godt have det. At vi gør en hel masse. Bare fordi det, vi vokser op med, vores mor faktisk sagt, at vi skal gøre sådan, og Jens siger, at vi skal gøre sådan, og vores gruppelærer siger. Men det er ikke liv. Det er ikke noget, der har slået rødder i vores liv. Og derfor er det blevet en meget hurtig en facade, vi spiller, og ikke noget, som grundlæggende vokser frem for hjertet i vores liv. Tilbedelse, det hører ikke kun hjemme i gudstjenesten. I Bibelen, der opfordres vi utallige gange til at tilbede Gud fra solopgang til solnedgang.
I Bibelen priste mennesker Gud på deres arbejde, i deres kamp, når de var i krig, i fængslet. Så endda over i sengen læser vi om, at mennesker tilbad Gud. Og David siger, jeg vil altid takke Herren. Jeg vil altid med mit liv ære ham. Martin Luther siger sådan her, et af mine yndlingscitater, I vil altid høre mange af jer, at jeg citerer det her, for jeg synes, det er så fantastisk, at han siger, at en malkepige kan malke køer til Guds ære. Det vil sige, det kan godt være til Guds ære, når man sidder og ordner toiletter. Når du sidder og retter danskopgaver, du synes, det er mega irriterende, og det er kedeligt. Når du sidder og uanset hvad vi gør, så kan vi gøre det, som gør vi det for Jesus. Og det er derfor, at det helt pludselig så ændres vores tankegang til at blive en Guds rige tankegang. Vi kan, ved at gøre alt, som du gjorde det for Jesus, og ved at have en indre dialog med ham, så kan vi opleve at finde glæden i selv de mest monotone og ufattelig kedelige ting. Kolossenserbrevet kapitel 3, 23 siger sådan her, hvad du end gør, gør det af hele dit hjerte, som om du arbejder for Herren og ikke mennesker. Det er helt naturligt for mig, uanset sådan en dag i dag, hvor jeg mødt meget tidligt på arbejde og har haft herop til, at selvom jeg ikke har været sammen med Camilla, jeg har faktisk lige kun lige set hende komme og sagde hej, mens vi spillede en fodboldkamp, og jeg kiggede ikke på hende, for jeg var mere vigtigt, at vi vandt den kamp. Ej, det var ikke pænt sagt. Men sådan var det. Jeg var lidt fokuseret på det, der foregik derinde på fodboldbanen. Så har jeg jo ikke kunnet lade være med at tænke på, hvordan har hun det i dag? Hvordan må vores børn have det? Har hun nu styr på det hele? Går det nu også godt derhjemme? Automatisk, så er det sådan, når man er topforelsket. Hvor mange har prøvet det? Altså, jeg mener, topforelsket. Godt, det er kun Morten. Nej, okay. Nej, der var ikke mange der. Jeanette var også, det var dejligt, og Lars var også heroppe. Men der er ikke mange elever, der tør at sige det. Det er fair nok. Men når man er topforelsket, så tænker man på hinanden hele tiden. Så er det ikke noget, man behøver at anstrenge sig for. Så er det noget, man bare lever ud. Og jeg ved, at Camilla, hvis hun kun fik en lille parentes af mig, så ville hun ikke være tilfreds med det. Hvis jeg elskede Lars lige så meget, som jeg elskede hende, så ville hun synes, jeg var en spade. Hvis jeg elskede Vibeke lige så meget, selvom Vibeke er en fantastisk kollega, som jeg sætter pris på overalt på jorden, så ville hun godt nok føle sig en lille smule ukonkurreret, hvis at det var, at Vibeke var lige så vigtig som Camilla i mit liv. Ved I hvad? Sådan har Gud det med os. Han er ikke tilfreds med at være en parentes af dit liv. Han er ikke tilfreds med at blive holdt ud af, at det her område her i mit liv, det vedrører ikke Gud. Men alt det herovre, det er fint nok, det vedrører Gud. Gud han siger, I må ikke have andre guder end mig. Derfor tager han et klart opgør med det i skriften. Når Helligånden kommer ind i vores liv, så begynder Guds riges tankegang at komme. Og der står faktisk, når Helligåndens kraft kommer over jer, så skal der ske et eller andet med os. Ja, vi bliver anderledes indvendige. Og det er ikke noget, der sker bare fra den ene dag til den anden. Men det er 100% sikkert, at jo mere du er sammen med Guds ord, og jo mere du er sammen med din far i himlen igennem bøn, jo mere vil du blive ligesom ham. Og jo mere vil han præge din tankegang. Og jeg kan godt sige, at når jeg er sammen med min gamle mormor på 80 år, som har bedt hver eneste dag, hun blev født indtil i dag, så kan jeg se, at der er rigtig meget af Jesus i hende. Hun bagtaler ikke. Hun bruger de penge, hun har på at hjælpe de fattige. Hun bruger hendes fritid til at tage ud og besøge dem, som ikke har nogen besøgsvenner. Hun sidder ikke og bitter, selvom hun mister hendes mand i en trafikulykke og så videre, så videre, så videre. Hun sidder og fokuserer på, at hun med hendes liv skal give Gud ære. Og der er så mange gange, vi spørger om, hvad er mit kald? Og hvad skal jeg bruge mit liv til? Jamen, jeg kan da ikke bruges til noget. Jeg er ikke lige så god som alle de andre. Jeg siger Guds rige, start med ære. Gud med det, som du har. Gud han fokuserer heldigvis ikke på, hvad vi ikke har. Han skabte os, så havde han en god dag, fortæller Bibelen. Vi er skabt med en masterplan, og ikke en plan B. Og det vil sige, at vi kan være 100% sikre på, at det som Gud han vil have proppet ind i dig, det propper han ind i det, dengang du blev født. Men spørgsmålet er, hvad du gør med det,
han proppede dig ind. Paulus han siger, bruger hele kapitel 11 i Romerbrevet på at forklare os Guds utrolige nåde imod os og slutter af med. Derfor, kære venner, på grund af Guds store nåde imod os, så giv jer som et levende offer til Gud, indviet til tjeneste for ham og til at behage ham. Det er den sande tilbedelse, som I skylder Gud. Paulus er fanget, at det handler ikke om, at jeg engang men bragt et lam til templet, eller jeg slagte en due, eller jeg kom til grædemuren og bekendte mine synder, som jøderne gjorde. Paulus er fanget, at det er hele mit liv, jeg må skyde ind i den her pakke. Og ikke det tilbedes er ikke det halvdelen af mit liv. Det er hele mit liv. Det vil sige, at I skulle gerne opleve, at når I er sammen med Gud, frygtige mennesker, folk som elsker Jesus, at de er den samme, om de er på drengegangen, eller det er på pigegangen, hvad jeg lige vil sige. Ej, det går nok ikke. Men om de er den samme en drengegangen, eller om de er i klasselokalet, eller de er ude på fodboldbanen, eller de er til God and me. Uanset hvor vi var, så mennesker, der er fyldt af Guds ånd, siger de samme. Og du kan godt ramme dem på en dårlig dag, for vi kan alle sammen have en dårlig dag. Og vi kan alle sammen lave fejl. Men grundlæggende så er Guds riges mennesker optaget af at give Gud ære med deres liv. I Matteus kapitel 20, der er der en diskussion iblandt nogle mennesker, som Jesus holdt rigtig meget af. Og vi kan læse for jer i Matteus kapitel 20, vers 20. Og det var Jakob og Johannes, som var to af Jesus' aller nærmeste disciple. Så står der sådan her, kort efter kom Jakob og Johannes og deres mor hen til Jesus. Moren knælede ned foran ham og ville bede om noget. Hvad vil du, spurgte Jesus. Lov mig, at mine to sønner får hæderspladserne til højre og til venstre for dig, når dit rige bliver oprettet. Hvad er I bedre om, svarede Jesus, henvendt til Jakob og Johannes. Fortsatte han, kan I tømme det lidelsens bæger, som vi skal tømme? Ja, det kan vi. Godt, I skal få lov at tømme det samme bæger. Men det er ikke mig, der afgør, hvem der skal sidde ved højre og venstre side, men min himmelske far har allerede bestemt, hvem der skal sidde der. Så kommer det sådan her. De 10 andre disciple blev vrede, da de hørte, hvad de to brødre havde bedt om. Men Jesus kaldte dem sammen og sagde, I ved, hvordan magthaverne i denne verden holder af at herse og hundse med folk. Og hvordan de store nyder at vise deres magt over for de små. Sådan må det ikke være hos jer. De, som gerne vil være store og betydningsfulde iblandt jer, skal være tjenere for alle de andre. Menneskesønnen kommer jo heller ikke for at lade sig betjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum, for mange kan blive sat fri. Jesus han vælger om i Guds riges tankegang og siger, Jakob og Johannes, I er helt galt på den. Det gælder ikke om, hvad for en position I får. Det gælder ikke om, hvilken titel I får. Hvilken indflydelse. Og det er alt det, som vi gør i dronning Margrethes rige. Og det også var i jødernes rige. Men Jesus han siger, den som vil være stor i blandt jer, skal være alles tjener. Ups, tror jeg, der blev stille. Lidt før i kapitel 19, der siger sådan, Jesus sådan her, til Peter, som er frustreret, fordi at det at være disciple faktisk er en meget, meget dygtig bibellærer, som Jesus han var. Det var et ærefuldt erhverv. Og mennesker vil sat alt til side for at følge efter de meget, meget dygtige skriftlærte, som arbejdede i templet. Og der var også nogle af disciplene, der helt sikkert har fulgt efter Jesus med det der ønske om, at de skulle få en position. For eksempel, Peter var jo en fisker. Og det der med at fiskeerhvervet, det var noget af det laveste i samfundet. Det så han en chance for at slippe afsted med fra, og så til at komme op og få en stor position sammen med Jesus. Og så er det, han siger i Matteus kapitel 19, vers 27. Men vi har forladt alt for at følge dig. Hvad får vi så ud af det, spurgte Peter. Det er sådan, tror jeg også godt, jeg kunne have spurgt Jesus, hvis jeg gik sammen med ham. Hvad får jeg ud af det, Jesus? Og det er også det, vi mange af os gør. Hvad får jeg ud af at være kristen? Hvad får jeg ud af det? Det er da fuldstændig spild af tid, når man kunne få så meget andet her i samfundet. Men så siger Jesus svaret, det siger jeg jer. Når menneskesønnen
sidder på sin herlighedstrone i den kommende verden. Så skal I, mine disciple, sidde på 12 troner og regere over Israels 12 stammer. Alle, som har forladt deres hjem, brødre og søstre, far, mor, børn eller job for at følge mig, skal få det 100 gange igen, og de skal få det evige liv. Men mange, der har her på jorden regnes blandt de store, vil i Guds rige være de mindste. Og mange af dem, der er blandt de mindste, vil der være de største. I Guds rige, der er en anden tankegang. Der står der, at det er de mindste, der skal blive de største. Der står også, at jeg vil få 100 gange igen, hvis jeg forlader mit job. Hvis nu jeg har haft mit job for pengens skyld. Og for at give mig selv ære, så vil jeg få 100 gange igen, når jeg forlod det, for med mit liv at give Jesus ære. Hvis jeg forlod min, der står faktisk så grusom far, mor, brødre og søster. Og det, jeg tror, der menes med det, det er mennesker, som har indflydelse på os i negativ retning, til ikke at fremme Guds rige i vores liv. Mennesker, som grundlæggende går op imod os. Jeg har lige talt med en kvinde den her weekend, som er på vej en skilsmisse, fordi hendes mand kan ikke acceptere, at hun har valgt Guds rige, at hun vil døbe som voksen. Men hun er bare sikker på, at det vil hun med hendes liv. Det må godt koste noget engang. Jeg siger ikke, at vi skal ud og blive skilt, alle os, der er lykkelig gift. Men det må godt koste noget. Om det så koster min relation til Camilla, så vil jeg sige, at det vil altid være vigtigt for mig, at Jesus var herre i mit liv. Og det må være sådan, at Guds riges tankegang, den tvinger os til at gøre det, som Bibelen kalder, tage en selvrensagelse. At kigge på sig selv og sige, hey, det her område, det har jeg vist ikke styr på. Det her område har jeg brug for, at Guds Helligånd vil ramme i mig, komme og åbenbare for mig, så jeg kan blive renset af Jesus. Jeg kan få tilgivelse for det, når jeg har levet og placeret et område af mit liv uden for det, som hedder Guds rige i mit liv. Guds riges perspektiv er fantastisk. Men hold fast, det er ikke noget, vi kan gøre i os selv. Det er noget, Helligånden kan gøre i vores liv, når Helligånden får lov at tage fat i os. Også derfor, I nogle gange oplever mig tage en kamp om nogle ting her på efterskolen, for I kan synes, det er latterligt. Det gør alle andre. Det kan da ikke være rigtigt, Jens. Du er da langt ude. Det kan godt være, jeg er langt ude. Men et har jeg i fokus. Det er, at vi skal have Guds riges mentalitet. Og jeg vil til hver tid tage kampen op. Når jeg læser, at Jesus han siger, den største iblandt jer skal blive alles tjener. Eller at de mindste skal ophøjes. Det er Guds riges tankegang. Og det er den tankegang, som forhåbentlig får tag i os alle sammen på dette sted.